Rullekøjen, det tager jeg. Ja, du har rullekøjen? Ja, jeg tager kvæk, og jeg vil ikke. Tager jeg ikke. Det tager jeg fandme ikke af, i hvert fald. Hej, mom! Så kom her, Peter. Kom her. Jeg gør mig. Morgen, jeg har fucking mig. Jeg må sove hele tiden. Jeg vil have planen. Så er jeg mere snart om. Det tager jeg gående. Nej, ja, morgen. Du bliver ikke uvenner, hva'? Nej, morgen. Hvem sover hvor? Ja, jeg kan vide. Jeg sover hele tiden morgen, så lidt på døgnet. Hvis han bliver snavset, må han dø i badet. Går jeg så ikke? Skal jeg ikke gå ud for at sove hende til? Må det er det også? Så går jeg så ud og sover i kulden. Så går du ud og sover ude i kulden? Ja. Hvad i verden? Næh, vi kan være det. Der er begyndt at være det fedt nu. Det er fedt, det er. Jo, ja. Altså, jeg kan godt lide med den. Næh. Jo. Er det her? Jeg er på sidste. Men hvad er det? I kan jo ikke sove dernede begge to. Nej. Kan vi jo ikke. Morgen. Jeg tager bare værelse, jeg sover i. Morgen, hvad? Hvis du lige sover hernede. Det er fint, jeg hopper fra herop. Det vil godt ud. Inden vi kan få det her, så kan jeg finde ud af det. Sådan, herr Jensen. Så er det problemet løst. Ja, helt tosset med sport. Ja, helt tosset med sparkleball og volleyball og det prætte og med bold og det er håndbold og badminton og dans og fodbold. Jeg er helt tosset med. Hvis jeg får 100 bold, så er op sådan helt sport snydt. Det vil ikke flæs. Jeg er helt tråsen med sport. Milba! Hvad for noget? Hvad fanden er det for noget? Det er tysk bier. Jensen, der er jo soks med det. Hvad er fanden kan I med dig? Ja, det er dog værd at blive taget. Det er ikke godt, som du er, mand. Det er russet. Brændevin, mand. Russisk brændevin. Det er godt dansk vand. Nå, det er godt. Dansk vand, det kan I godt, det må I gerne tage. I skal nok ikke tage det russiske brændevin. Ja, det ved jeg da ikke, om I skal have en lille en, men vi skal jo køre tidligt i morgen. Jeg skal fandme ikke, mand. Du siger, hvad? Nu kommer vi fra hjemme. Ja, toilettet hedder det, ikke? Der er vel lige der. Så for helvede, kom igen! Ja! Kom da! Nej! Hassan! Ja! Kom da! Kom da! Lort! Ja, det var noget lort. Bilski! Det er bare på mig ud. Jeg tager en kar igen. Filmen ham. Lad mig da råde, lad mig da! Nej! Yes! Sådan, Jensen. Godt 1-0. 1-0!